Publikum, nu er der over at præsentere direkte fra belejringen af Basel. Min herre, den højfølgbårende, herre Citore, von Schwarzhus, von Schwarzstein, von Schwarzberg, von Schwarzwald, von Schwarzweib, von Schwarz... Ja, han har taget min bror med i dag. Mine damer og herrer, Persitore. Han tvang mig til at kysse ham. Nå, mine damer og herrer, Citore, der er jo erkendt for ikke mindst at have nedlagt de 13.000 jomfruer selv. Han har erobret utallige byer, nedkæmpet borg, fjernet stolene under gamle mennesker. Han voldtager kvinder og gamle mænd i ring. Han er den mest vel. Og mine damer og herrer, han er den dygtigste af alle videre her. I bliver nødt til at hylde ham med det højeste, det bedste jubel, I kan præstere, må jeg høre. Herre Citore! Mine damer og herrer, hvis I ikke passer på, så har I ingen høns, når I kommer hjem. Han har fjernet jeres sengetæpper, så I har bare jublet til. Vi starter, og lad os høre publikums jubel.